Hej. Her vil jeg lige vise lidt omkring, hvordan man bruger Jubler. Jubler er et program, hvor man går ind og laver sine egne undertekster til en videofil. Og det var lidt besværligt for mig i starten, så derfor har jeg besluttet at lave den her video, som du gerne vil kommentere på. Og hvis du har nogle andre funktioner i den, som du mener er vigtige, så vil jeg da rigtig gerne høre fra dig. Vi starter selvfølgelig med at åbne Jubler. Og trykker her Command 9 for at starte en ny session op her. Så skal jeg have fundet den fil, jeg gerne vil have, og der er en her, jeg har, der hedder Moon, som jeg trykker OK ved her. Så kan man se heroppe, at man kan køre den her frem og tilbage efter, hvor tæt man vil have sekunderne. Og den her, jeg kører med nu, er den første subtitle-linje. Den kan jeg køre frem og tilbage, alt efter hvor lang varighed jeg vil have. Generelt vil jeg anbefale dig at køre med en varighed på ikke mindre end 3 sekunder og ikke mere end 6 sekunder. Men det kan du selv vurdere, hvad du vil. Vi kan lige prøve at trykke på den her, som gør, at den sætter videoen i gang. Og det gør den, fordi at jeg har hentet et program, der hedder M-Player. Og M-Player skal du lige have installeret samtidig med Jubler. Og Jubler finder du på jubler.com. M-Player går du bare ind og søger på Google, så kommer der en M-Player installationsfil frem på en eller anden hjemmeside. Lige en vigtig detalje, den blomst der er hernede, eller hvad det nu er, det er en new subtitle after the current one. Det vil sige, at det er den næste subtitle, der kommer. Det her det er jo egentlig meget nemt, som du kan se. Det her det er linje 1, det her det er linje 2. Og linje 1, der skriver vi bare hernede. Dette er en test. Velkommen. Smile. Fint. Næste. Det er så her, han begynder at snakke. Vi prøver at trykke herop for at se, hvad der bliver sagt, og så oversætter jeg, som jeg nu har lyst til. What was the temperature like in the spacecraft on the moon? Well, the Hvad var temperaturen i fartøjet? Så kan man se hernede, når man trykker. Fjerne den der igen. What was the temperature like in the spacecraft on the moon? Man kan se, det kører well, hernede. the lunar module that was the vehicle that we landed on the moon. Og det er så her, jeg siger, grund til, at jeg gerne vil have en ekstra linje. Det What was the temperature like in the spacecraft on the moon? Well, the lunar module that was the vehicle that we landed on the moon. Der kan vi så se, at den sådan starter med her. Jeg vil egentlig gerne have den næste på også. Man kan godt følge det lidt sådan her. Nu snakker han meget ensom her. Like in the spacecraft on the moon. Well, the lunar module that was the vehicle that we landed on the moon, it was just like this room we're sitting in here right now. We had a thermostat, and it worked a little different than the air conditioning in a house or a building. However, it had the same effect. Sådan. Som du kan se, så kan du høre, hvad der han siger, og så skriver han her. Sådan der. Så kan vi se, om det passer.
Just like this room we're sitting in here right now, we had a thermostat, and it worked a little different than the air conditioning in a house or a building. However, it had the same effect. So if it was too hot, we moved it up a little cooler, and so we could get just the right temperature we wanted. Now, when we put on our spacesuits and closed them up, then we had a just like this room we're sitting in here right now. We had a thermostat, and it worked a little different than the air conditioning in a house or a building. However, it had the same effect. It was just like this room we're sitting in here right now. Just like this room we're sitting. Pause her. Du kan selvfølgelig også lave nogle forskellige farver her, og det er specielt at gå ind og indrykke det på lidt senere, lidt tidligere tidspunkt, hvis det er det, man vil. Hvis man afhører lidt hurtigere og så videre. Men basalt set, så er det det her, som du går ind og gør, når du skal oversætte en tekst. En lille vigtig detalje er, at du trykker gem heroppe på disketten. Der er det vigtigt, at du gemmer den som en SRT-fil. Det synes jeg i hvert fald. Og gem den som med samme navn som den film, du vil oversætte. Så gør det hele meget nemmere. Og også på i samme mappe, så vil det gøre det allernemmest. Sådan. Save. Jeg går lige ud af det her. Jeg lukker også lige det hele her. Så skal vi se her. Det var jeg havde, den hed Moon her. Der har vi min fil. Og så har vi sådan det her Moon NSA. Undskyld, Moon SRT derop. Trækker lige. Åbner den her. Og så går jeg op her. Nu er det så QuickTime, jeg kører i. Det var så ikke det, jeg ville. Jeg vil åbne den i VLC. Gør jeg så der. Så man kan se allerede nu. What was the temperature like in the spacecraft on the moon? Well, the lunar module that was the vehicle that we landed on the moon, it was just like this room we're sitting in here right now. We had a thermostat, and it worked a little different than the air conditioning in a house or a building. Så det var den lille demonstration. Jeg håber, at du kan bruge det til noget, og har du nogle andre fif eller noget til det, så vil jeg rigtig gerne høre fra dig. Det var alt herfra. Hej.